Hej, jeg hedder Karen Olling og er UU-vejleder. Jeg vil fortælle lidt om uddannelsesaften, som den forløber i Tønder Kommune. Efter efterårsferien, der inviterer UU unge og forældre til uddannelsesaften. Det foregår på de store folkeskoler i kommunen, og her kommer ungdomsuddannelserne og fortæller noget om, hvad det er, de kan og hvad de kan tilbyde de unge efter 9. eller 10. klasse. Formålet det er, at forældre og unge får aktuel viden om de uddannelser, der er, og at man får den samme viden om uddannelserne, fordi så kan man bedre diskutere derhjemme, hvad det handler om, og hvad der er aktuelt for den enkelte. Og endelig så kan man få stillet de spørgsmål, der trænger sig på i et mindre forum. Det er alle ungdomsuddannelserne i Tønder og nærmeste omegn, som vil være repræsenteret den aften. Og det gælder erhvervsuddannelserne EUX på EUC Syd og Tønder Handelsskole. Det gælder Gråsten Landbrugsskole, Social- og Sundhedsskolen i Aabenraa. Og så kommer de gymnasiale uddannelser med Tønder Gymnasium, som fortæller om STX og HF, Handelsskolen, der fortæller om HHX, EUC Syd, der fortæller om HTX, og endelig kommer STUK med det 2-årige studenterkursus, som foregår i Toftlund. Programmet vil være ens for alle aftener. Man starter med en fælles velkomst, som tager ca. 15 minutter. Så går man ud og opsøger den uddannelse, man har tilmeldt sig som nummer 1. Så vil der være en kort pause, og derefter besøger man så den anden uddannelse, man har valgt. Velkomsten består i, at UU fortæller ganske kort om aftens forløb, og så fortæller Tønder 10 det kommunale 10. klasses tilbud om, hvilke muligheder der er. Pausen skal bruges til, at uddannelserne gør sig klar til det næste hold, og så kan forældre og unge eventuelt se på de udstillinger, der er rundt omkring på skolen. Tilmeldingen er vigtig. Hvis der er meget få tilmeldinger til en bestemt uddannelse, så vil den blive aflyst. Og de, der har tilmeldt sig netop den uddannelse, vil få et andet tilbud. Og tilmeldingen sker til vejlederen på skolen. Jeg håber, I får en rigtig hyggelig aften. Hej.